Jeg står her med stævnearrangør Jens Trejbjerg. Jens, nu buller og brager det her i Jugohallen. Det ja, der brager det i hvert fald. Der gjorde buller, det i hvert fald, ja. Hvad, er det en stor tilfredsstillelse på den 7. og 8. stævneplads at stå med sådan et internationalt setup? Ja, det er i hvert fald, det er i hvert fald en tilfredsstillelse at se de muligheder, der ligger i det her år. Men det bliver bare sådan, når man har prøvet det så mange gange, så får man også øje på alle de ting, der kan gøres bedre og forbedres og ændres. Nu er det jo sådan, at vi planlægger at lave det her i mange år frem i tiden. Og jeg er sikker på, at vi allerede nu har fundet en masse nye muligheder på pladsen. Men jeg er faktisk stolt af pladsen. Jeg synes, det er blevet sindssygt flot set op, vi har over. Og det er meget internationalt præg over det også. Så jeg glæder mig til at få sat mig ned og sætte stregerne for de nye ting, der skal laves, og de ting, der skal ændres. Men alt i alt er jeg meget godt tilfreds. Det må jo også være dejligt for dig at være på en sådan blivende stævneplads. Du har bygget op og pillet ned og bygget op og pillet ned på mange stævnepladser. Selvfølgelig er der også noget, der skal tages ned her. Men der er dog, altså, grunden er lagt her. Jamen, det er helt oplagt, at det her, det giver nogle helt andre muligheder. Og det er også derfor, det er helt andre muligheder, positive muligheder, vi har for at forbedre tingene, fordi at vi kan tage ud med udgangspunkt i det, der er, så kan vi bygge det op. Hvorimod de gange, hvor vi har været på plads, og vi skal bygge det op fra grunden, der har omstændighederne, lidt tid bare, vi har kunnet være der, har lagt nogle begrænsninger på, hvad vi egentlig har kunne gøre, og hvordan det bliver udfordret. Og så her, der kan vi jo allerede på tirsdag i princippet begynde at ændre på nogle ting til næste år, så det giver nogle helt andre muligheder. Sportsligt, så har det jo gået godt for danskerne. Ja, det må også være godt som stævnearrangør at mærke, at det sportsligt også ruller derudad. Jamen altså, det er jo, altså i bund og grund er det jo sportsligt, der er omdrejningspunktet for det her. Vi har en masse andre aktiviteter ved siden af, men det er jo helt klart, at det er jo sporten, der bærer det i grundlæggende. Det er jo det, der skal køre, og derfor, noget bedre sport vi får, og også noget bedre danske resultater vi får, nu glæder man også som arrangør. Ja, nu får jeg ikke fuldt ret meget med i sporten, er jeg nødt til at sige. Jeg er lige inde og kigge på en resultatliste en gang imellem, og så kan jeg sådan lige fornemme mig fra det, der er på tv-skærmen, om det er den danske nationalmelodi, eller det er en udenlandsk, der bliver spillet. Jeg kan høre, at vi får rigtig meget til Danmark, og det er dejligt. Jens, sådan med tanke på fremtiden, har vi jo startet op med nogle spændende tiltag. I aften er der følgeauktion, søndag er der store koncerter. Er det sådan noget, vi vil se heroppe fra, altså noget lidt andet end bare sporten, hvis man kan sige bare sporten? Jo, men når man nu har lavet det her i så mange år, som jeg har, så får man jo også nogle input og nogle erfaringer, der gør, at vi finder ud af, hvad man også kan gøre, og hvad man også er nødt til at gøre. Jeg er kommet til den overbevisning, at det ikke bare er at lave ridestævner mere. Vi er nødt til at lave en totalt fed oplevelse for folk. At man så vælger at lægge for eksempel en aktion ind, så laver man en anden fed oplevelse for hestefolk eller dem, der har interesse for det. I morgen der laver vi så noget helt ekstraordinært ved at lave en koncert, som er for alle. Men det er jo klart, for de der 2.500, der render på pladsen i forvejen, der er det jo bare et plus oveni, og det har været til ridestævne, der så lige pludselig kommer en koncert med fire af de bedste danske kunstnere. Så det ja, er svaret på de spørgsmål, det er ja, det er planen, at vi er fremover. Vi har et fantastisk børnerum herovre. Det er ikke til at komme ind over, så mange børn er der, det er herligt. Og vi hører fra mange af rytterne, at de er glade, specielt de unge rytter, og specielt dem, der har fået børn. At de er rigtig glade for, at området er derovre, fordi lige pludselig bør de ikke gå og tænke så meget på børn. De koncentrerer sig lidt mere om det, de er her for nemt for at vide. Jamen, jeg vil ønske højpøjp i næste dag her i Uberhalve, og så glæde mig til næste år. Ja, tak skal du have. Det gør vi andre også.